Vi tager til Børstingrød Mose her nord for København, fordi det er et af de få steder, hvor man kan se to meget sjældne sommerfugle. Eng, perlemors sommerfugl og mørk pletvinge. Og vi har lige fredet, at man ikke længere må samle og fange de her sommerfugle. Men vi står også, fordi vi ved, at noget af det, som skal til for at passe bedre på sommerfuglen, det er plads. Og hvordan gør vi så det? De her to arter kan man bestemt ikke finde i sin egen have eller inde i byen. Det er to meget sjældne og meget specielle sommerfuglearter, som man skal ud i den vilde natur for at finde. Og grunden til, at vi er her, det er for at kigge på, hvad kan vi gøre for at få flere af den her slags steder, hvor man kan se den slags fede vilddyr. Mange af vores dagsommerfuglearter er truede. Rent faktisk har vi mistet 12 arter, det vil sige, at de er helt uddøde i Danmark. De findes i landene omkring os, men i Danmark er de forsvundet. Og så er der en lang række andre sommerfuglearter, over 30, som man kan sige nærmest er i frit fald. Bestandene forsvinder år for år flere steder i Danmark. Og det vi skal, det er, at vi skal have nogle lidt større arealer, så man er helt stensikker på, at de kan overleve. Og så helst et netværk af dem, nogle landskaber, hvor de kan sprede sig, så vi kan få dem tilbage. Og derfor så skal vi have politikerne på banen for at få en plan og også noget finansiering. Og vi danskere, vi skal bakke op om det, sådan så det ikke ender med, at politikerne tænker, at det er ikke umagen værd. Helt konkret så er vi i gang med nu at skulle lave en strategi for rødlistede og truede arter i Danmark. Og det er jo blandt andet en række af de her sommerfugle, som der har været mange af før i tiden, men som vi kan se har været i virkelig tilbagegang. Og det handler jo rigtig meget om, at de skal have nogle levesteder, hvor der er lys, hvor der er plads til, at de kan være. Og derfor skal vi have den her strategi på plads, men det vi skal, det er jo også at finde noget plads. Og der kan man både selv være med derude ved at skabe noget vild plads i ens have. Hvis man eksempelvis er landmand, kan man jo også gøre noget ved sine arealer, så det er nemmere for sommerfuglen at være der. Vi står her ved et kommunalt areal, så alle kan i virkeligheden være med, og det skal staten selvfølgelig også være. Det bedste du kan gøre for sommerfuglene, det er at komme ud og lære om dem. Kom ud og se dem og opleve dem i den vilde natur, fordi når du har set det, når du har fået en relation til dem, jamen så vil du også beskytte dem. Så vil du også være med til at redde de danske sommerfugle.